Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Bisgård. Her er vi fat i en super lækker model, lavet den her flotte konjakfarvet. Det er sådan en helt naturfarvet skin. Den er olieret, så den bliver bare flottere og lækre med tiden. Lukket snude, lukket hælekap, støtter godt op og beskytter tæerne her. Nem at komme i, der er en velcro-rem her. Men sandalen passer altså bedst til en almindelig og en lidt smallere fod. Man kan næsten se, at den er lidt lang og smal i det. Husk også, at den er lidt stor i størrelsen. Alt indvendigt er blødt kalveskind, og nedunder er der bløde, fleksible gummisåler. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.